Her løfter Bjørn 15 kilo. Det er maksvægten, for at Bjørn ikke kan skade sig selv. Her løfter Bjørn ca. 50 kilo, langt over hvad Bjørn må løfte. Bjørn kan nu skade sin krop. Muskler og led bliver overbelastet. Du kan selv gøre noget for ikke at komme i dumme situationer, hvor du kan tage skade. Da man som bonderøv tit arbejder i miljøer, hvor du er i fare, er det en god idé altid at have mulighed for brug af værnemidler. Som for eksempel briller, høreværn, masker og handsker.